Hvor mange? 160 dobbelthop. Der er kun en time tilbage på videoen. Der er kun en time tilbage her, Rebecca. Oh!
garanteret noget, der ligner 230 kroner. 400. Nej, tror jeg. Nå, hold dig i fokus på den der. Jeg skal nok sætte på den. Kom nu bare. Vi skal bare se dit ansigt, ikke? Så må der ligger noget tal, der siger. Nu skal det mig.
Hej, jeg har fået kamp.